Verdens bedste folkeskole er titlen på det, jeg skal tale om. Øh, førhen der var det noget, at vi kaldte den danske folkeskole, men øh, i de senere år der er det en titel, som man plejer at knytte til den finske folkeskole. Og netop det med at sammenligne de her to øh, uddannelsessystemer er noget af det, jeg har beskæftiget mig med igennem flere år nu. Og øh, i den her forelæsning vil jeg komme med nogle øh, data omkring indholdet i den her forskning. Øh, der er øh, en masse gode grunde til at lave den her sammenligning mellem øh, Danmark og Finland, mellem folkeskolerne i de to lande. Øh, dels er der jo det her med, at, at øh, vi har fundet ud af, at den finske folkeskole på mange måder nok er en af de bedste i verden. Og det ligger lige for så at sammenligne øh, de danske forhold med de finske, fordi det er to lande, der på mange måder minder meget om hinanden. Altså det er begge nordiske velfærdsstater med faktisk næsten den samme størrelse befolkningsmæssigt. Og så er der en lang række andre træk, der er fælles. Og når vi taler om skoleforhold, så er noget af det, der er vigtigt, det er, at begge lande har det, der hedder enhedsskolen. Altså det betyder det her med, at man har øh, en skole, hvor børnene starter i første klasse, øh, et antal elever sammen, og i princippet bliver de sammen hele skolegangen, altså alle ni år. Det er faktisk noget, der er ret unikt, og ikke noget, vi ser så meget af rundt om i verden, men det har vi her i Norden. Så det er en af de der fælles træk, der gør, at det er naturligt at sammenligne de nordiske lande. En anden ting er også noget, der er specielt for de nordiske lande, når vi taler om skoleforhold, det er, at børnenes forældre arbejder rigtig meget. Så globalt set er der ikke ret mange steder i verden, hvor børnefamilier arbejder så meget som i Norden. Og samtidig har vi nøjagtigt det samme sådan sociologiske billede i de her lande omkring øh, familielivet, omkring øh, forældrenes karriere og skilsmisseniveau og forbrugerres og stress og en masse ting. Og, og ser vi på øh, folkeskolen i de to lande, så minder de også meget om hinanden på en lang række områder, lovgivningsmæssige og lærernes arbejdsforhold og sådan noget. Så der er altså mange gode grunde til at sammenligne, især også når vi kan sige, at resultaterne af målinger i de to lande, altså hvad der kommer ud af folkeskolen, er så forskellige. Der er så også det, som titlen jo hentyder til med det her med verdens bedste skole, og det er der rigtig meget belæg for, at vi kan sige, at det er den finske, der er det. En af de store internationale undersøgelser, som mange kender, det er jo det, der hedder PISA. Der findes en lang række andre af sådan nogle forskningsprogrammer, Pearls og Tims, men PISA er det, der ligesom er blevet mest kendt ude i offentligheden. Og PISA, hvis vi ser på, på dem, så har det været sådan, i alle de år, hvor PISA har fundet sted, der har øh, den finske skole markeret sig med ved på rigtig mange områder at være enten verdensmester eller blandt de allerbedste. Og det er ikke bare på øh, sådan nogle områder som læsning og naturfag og matematik, hvor de simpelthen er nummer et af og til, og var det i 2006, som er de sidste PISA-målinger, vi har, der kommer nye i år, men det gælder ofte i bløde områder, noget af det, som vi ellers normalt vil sige, jamen det er jo det, vi er rigtig gode til i Danmark. Det kan godt være, at vi ikke lige øh, er så helt fantastiske til det med læsning og naturfag og matematik, men så er vi gode til øh, noget af det bløde. Men det er det også sådan, at ser vi på det, så ligger finderne også rigtig godt her. Og det er sådan at OECD har øh, flere gange betegnet simpelthen den finske, øh, det finske uddannelsessystem og den finske folkeskole som verdens bedste både med hensyn til det der hedder quality altså kvaliteten og det er sådan noget som læsning og naturfag matematik at børnene får rigtig meget ud af undervisningen og kan de her ting noget andet er også det der hedder equity altså den lighedskabende effekt af skolen skolens evne til at løfte og Inkluderer og rumme elever, der har problemer, øh, elever, der for eksempel kommer fra en svag familiebaggrund, eller fra andre lande, eller har diagnoser, eller sådan nogle ting. Så, så det, det er altså både de hårde og de bløde områder, at den finske folkeskole øh, scorer højt på, og som til sammen gør det her med, at vi kan kalde den verdens bedste. Hvis vi så går ind og lige ser lidt mere helt præcis på, hvad er det for nogle præcise ting? Ja, vi kan se inden for naturfag, nu står det her på engelsk, men tager vi naturfag, så ligger Finland simpelthen nummer et i hele verden, når vi ser på, hvad eleverne har lært ved at gå i skole. Og der ligger Danmark så et godt stykke nede. Og hvordan er det så, at man kan forklare, at to lande, der på mange måder jo er så ens, alligevel er der de her store forskelle, og det er nogle forskelle, der er til finnernes fordel. Nu er det sådan, at vi ikke bare skal... Nøjes med Danmark og Finland. Vi skal lige se lidt på de øvrige nordiske lande, og der kan vi se, at billedet jo egentlig er sådan, at det er finnerne, der skiller sig ud, og ikke Danmark for eksempel, der er markant dårligere end de andre. Det er sådan, at ser vi på de nordiske lande, så er øh, de fire lande, ligger så nogenlunde ens, så det er Danmark, Norge, Sverige og Island, og det er finnerne, der hele tiden øh, ligger lidt over, os andre, eller ikke lidt, men faktisk meget over og ovenikøbet øges afstanden, som man kan se her, når det gælder naturfag. Vi kan også tage læsning her. Det er den blå kurve igen, der er Finland, og de ligger klart over vi andre. Det ligger, og det er ret stabilt, så det er både en markant bedre øh, score, at de finske elever kan vise, men det er også en meget stabil afstand, de har ned til de andre nordiske lande. Så man kan sige, når vi ser på det med de danske og finske resultater, så er det mere Finderne, der skiller sig ud, end at de, de danske resultater, der er dårlige. Så hvad kan vi sige, det er ikke en pointe i den her forelæsning, at sådan slå nogen i hovedet eller kritisere det, der foregår i Danmark, men det er mere på at finde ud af, hvad er det så, de gør i Finland, der åbenbart lykkes så meget. En af de der faktorer, man kan finde frem til ved at både gøre det, jeg har gjort, nemlig gå ud i folkeskolens hverdag, og så se, hvad der sker ude i klasserummet, hvordan er det, hverdagen ser ud med undervisning og samarbejde og trivsel og mødevirksomheder, lektier og alle de her ting, der sker i folkeskolen, så kan man også gå ind og se nærmere på nogle af alle de her internationale undersøgelser, alle de store talmæssige undersøgelser, som jo er af statistisk art, hvor det, jeg laver, er det, vi kalder klasserumsforskning. Ser vi på tallene, så kan vi se lidt af det, som jeg også antydede, da vi havde det med OECD, omkring deres evne til at rumme svage elever og til at løfte befolkningsgrupper op, der havde en, en hvad skal vi sige, det, der hedder en lav SES, altså ringe socioøkonomiske baggrundsfaktorer. Og det kan vi se, at det, der kommer ud af den finske folkeskole, er meget få elever, som vi kan kalde low achievers, altså få elever, som ikke har lært noget sagt populært sagt. Der ligger det, øh, hvis vi kan se her på tallene, så kan vi se, at for øh, naturfag for eksempel, der er det kun 4,1 procent af de finske elever øh, i 9. klasse, som man kan sige, de har ikke rigtig lært noget af at have naturfag i 9 år i folkeskolen. I Danmark der er det 18,6 procent. Så det er jo en meget, meget stor forskel, der er på, altså, hvor mange elever vi faktisk har, der ikke rigtig lærer noget af at gå i skole. De der 18,6 procent, så, så kunne man hæve det, at det er så fordi, at vi har øh, mange flere tosprogede elever i Danmark, har vi flere indvandrere, og der ligger jo så også i det, i det spørgsmål implicit den, en, en tro på, at de nødvendigvis er dårligere end de andre. Men selvom at det var sådan, at øh, immigrantelever eller tosprogede elever, Massivt var dårligere end de etnis danske elever eller de etnis finske, så kan det slet ikke forklare den her store forskel. Vi kan se, at i 2006 for de her taler fra, der er de danske elever med en tosprogets baggrund i folkeskolen det er og i Finland er det 2,8 og den forskel er ikke stor nok til at forklare den der meget store forskel der er på det der hedder low achievers. Det betyder, det er så også sådan, at antallet af emigrantelever, som det, det er så et PISA-begreb, jeg har taget, at det er også den forskel, vi ser her, den er hastigt under forandring, den stiger i Finland meget, så den vil, vil komme til at ligne vores. Det, den hypotese, jeg så arbejder med, det er jo, at forskellene på, at de finske og danske resultater skal altså ikke findes i en eller anden sammensætning af elever. Grundlaget, men den skal mere findes i den praksis, der er i folkeskolens hverdag. Og der er så en række faktorer, og der vil jeg nævne nogle af dem her. En af de faktorer, jeg tror, der har en betydning for de her gode finske resultater, og det er jo især så med henblik på, at de henter gevinsten ved at være bedre til at rumme elever, der har vanskeligheder af den ene og den anden art. En af de resultater handler om evaluering, altså hverdagens evalueringskultur. Og der kan man se, at den, den, den måde, man evaluerer på i Finland i hverdagen, den går meget tæt på eleverne. Altså, det er en meget, det er en meget, hvad skal vi sige, detaljeret og en meget vedvarende og en meget omfattende evalueringskultur i hverdagen, hvor de processer og produkter, eleverne fremstiller, og de arbejdsprocesser, de er med i, de bliver, det ligger som en del af kulturen, at dem kommer der mange, dem bliver der givet meget besked om, og feedback kan vi kalde det, tilbage til eleverne fra lærerne og fra de andre elever om, hvordan det går, og det gøres på en måde, så man øh, kan bruge det til at blive bedre og til at forbedre sin indsats og forstå noget om, øh, hvilket niveau man har og hvad man kan gøre for at forbedre det niveau. Så det er altså en evalueringskultur, der ligger meget op til, at man kan bruge tilbagemeldingerne til at forbedre sin indsats. Ikke en evalueringskultur, der ligger op til. Øh, sådan at give karakterer og udstille nogen som vinder og nogen som taber. Det er nu heller ikke det, der så er tilfældet i Danmark, men det man kan sige i Danmark, der er der meget mere med, at det er selvevaluering. altså at det kan være, at der kommer en tilbagemelding fra læreren til hele klassen om, at man kan gøre sådan og sådan, hvis det skal gøres på den rigtige måde, eller opgaven kunne have set sådan ud, eller det kan også være, at man giver de rigtige resultater og lægger dem ud, og så kan eleverne selv se om de har om de har gjort det rigtigt eller måske øh, evaluere hinanden og sådan noget så der er hvad skal vi sige en mere en mere, øh, kompleks evalueringskultur og en evalueringskultur der ligger op til at eleverne også øh, er i stand til at evaluere sig selv og og det Hvorimod i Finland kan man sige, at den der meget tætte og meget detaljerede opfølgning på tingene nok er, til, især til, er især til gavn for de elever, der har nogle problemer af den ene og den anden art, måske også elever, der kommer fra andre samfund. Det var lige sådan en markant forskel, der var, men vi kan også se på en, en række andre områder, hvor der er nogle markante forskelle, og de forskelle, jeg lægger frem her, er nogle forskelle, som er fremkommet ved, at man går ud og studerer hverdagen. Det er ikke nogle forskelle, der står i lovgivningen, eller er i tjenestetidsaftaler, eller overenskomster, eller sådan noget, fordi der ser øh, forholdene jo i virkeligheden meget ens ud i de to lande. Men ser vi på sådan noget som skolestart, der er der nogle interessante og markante øh, forskelle der, som øh, også er sigende for hele af folkeskolens kultur i de to lande. Her har vi skolestart i Finland, og som man kan se på billedet, så er, står børnene i rækker. Noget andet, man også kan lægge mærke til, det er, at i modsætning til skolestart i Danmark, så er forældrene ikke med på billedet. De står nemlig herude sammen med mig, der har taget billedet. Og det er meget kendetegnende for den finske folkeskole, at man, man har jo ligesom i Danmark en folkeskole, der skal finde sted i et samarbejde med forældrene, og forældrene bydes ind til møder og sidder i bestyrelser osv. Men i hverdagens undervisning, der ser man ikke forældrene. Det gør Sådan er det også i Finland i børnehaver og andre institutioner at forældrene kommer ikke ind, bliver ikke lukket ind i varmen i hverdagens undervisning, men de kan sagtens komme om morgenen, hvis de for eksempel vil snakke med læreren der, eller om eftermiddagen, hvis de vil tale med skolelederen, eller hvad det nu er, men ikke i undervisningstiden. Det er sådan en markant kulturforskel. Det ser vi jo noget helt anderledes i Danmark, at forældrene er til stede i hverdagens undervisning. For eksempel går med ind i klassen om morgenen, eller her første skoledag, lige frem er der hele dagen osv. Interessant er det, at finske forældre er meget glade for den finske folkeskole. Sådan store tilfredshedsundersøgelser i Finland viser en meget, meget høj grad af tilfredshed. Og der er også meget få elever i Finland, der går i private friskoler. Modsat Danmark, hvor vi har en stigende andel af børn, der går i private og friskoler. Det er de samme lovgivningsmæssige muligheder i Finland for, at man kan oprette privatskoler, men der er bare ikke ret mange, der gør det, fordi tilfredsheden er så stor. Så der er måske lige fra en sammenhæng mellem forældretilfredshed og så øh, den her, øh, hvad skal vi sige, armslængde afstand til forældrene. Så kan man jo så sige, at det her med, at øh, man sådan siger, siger, vi kan godt klare børnene i undervisningen og i er velkommen til at komme og diskutere det med os, men i undervisningen vil vi gerne øh, klare det selv, øh, at det er sådan en gammeldags, er det er sådan et udtryk for sådan, øh, hvad skal vi sige, en eller anden øh, el, øh, pædagogisk tankegang med, med skolen som sådan et ekspertsystem eller sådan noget. Det vil jeg sige, det er det, der slet ikke tale om. Det er ikke noget med disciplinering for disciplineringens eller sort skole eller sådan noget. Det, det kunne man jo også måske tænke, når man så børnene stå i rækker, fordi det er noget, de bruger meget. Det er ikke bare først skoledag, men man bruger meget det her med at stille børnene i rækker, både i skolegården og også inden foran klassen og mange andre steder. Øh, men her kan vi se noget af det, der netop gør, at øh, det er ikke er sådan noget en gammeldags, et leven fra fortiden, at man har børnene stående i rækker, bare for at øh, lærerne skal vise, at de har magten. Her der har vi en skole, hvor øh, skolelederen kommer ned om morgenen, når børnene går ind i rækker, og hun siger simpelthen godmorgen til dem alle sammen og kan alle elevernes navne, og har øjenkontakt med dem, og øh, kan lige nå sådan på den måde og møde hver enkelt elev om morgenen. Det her det er en mindre skole. Nogle af de store skoler kan skolelederne ikke nå det, men så gør klasselærerne det hen foran klassen. I dag taler vi jo meget om, at sådan noget det er det, vi kalder anerkendende pædagogik eller pædagogisk relationskompetence, altså en måde at skabe gode relationer og en nær kontakt mellem lærere og elever på. Men man bliver nødt til at have nogle ritualer for sådan noget, fordi man kan jo ikke hver dag nå alle elever, hvis ikke man netop har nogle gode systemer, hvor det er muligt. Og det, det er det at jeg mener, at den finske folkeskole har nogle ritualer og en kultur, hvor man er i stand til at nå eleverne inden for rammerne af fællesskabet. En anden markant forskel, der er i hverdagen i dansk og finsk folkeskole, det er, at den finske skole er rigtig dygtig til hele tiden at kommunikere de grundlæggende værdier og de grundlæggende formål, der er i folkeskolen. Det ved vi jo også fra læringsteori og fra øh, teori om didaktik og undervisning og sådan noget, at det med, at man er klar over, hvad målene er og formålene og værdierne er det her sted, øh, og at det hele tiden bliver øh, kommunikeret, og at børnene kan tage det til sig og se en mening med det, de gør, og en pointe i det hele, det faktisk er meget vigtigt. Især i den tid, vi lever i nu, der er der øh, uddannelsesforskere som Thomas Sige, der jo har talt meget om, hvor vanskeligt det er, at bedrive skole i det moderne samfund, hvor medie, medierne og forbrugerlivet og også de nære relationer med kammerater og familie jo er store konkurrenter til børnenes opmærksomhed. Derfor skal skolen være rigtig god til at formidle, hvad er det, vi kan, hvad er det, der er vigtigt her, og hvorfor, har, hvorfor skal I komme her, og hvad er meningen med alt det, I skal lave her. Det er den finske skole fantastisk god til i hverdagen hele tiden at få sagt. I det hele taget er den meget dygtig til at have fokus på fællesskabet. Det er jo en af de ting, skolen måske kan, frem for medierne og også familielivet og, dine, og vennerne, hvor man jo godt nok har et fællesskab i en lille gruppe, men her er det jo et, et mere samfundsmæssigt fællesskab, fordi man går i klasse med alle, der bor i ens område og som er født nogenlunde samtidig med en selv. Så fokus på sådan noget som gode omgangstone, fælles hensyntagen og gode arbejdsvaner, det er noget af det, der står meget centralt i finsk pædagogik, at, at man lære, at når man er sammen 25 elever, der tilfældigvis er her, fordi vi bor i samme område og skal være her i ni år, hvis det skal kunne lykkes, så skal vi altså fra dag 1 af sørge for at udvikle den her fælles hensyntagen. Og vi skal have nogle gode arbejdsvaner i klasserummet, for at vi kan holde ud og være her. Og vi ved også fra forskning, at det er noget af det, der giver god, altså der er god mening i at lære børn nogle gode arbejdsvaner og fælles hensyntagen. Det er noget af det, man kan tage med sig videre fra skolen og gør, at man måske bliver i stand til at tage en ungdomsuddannelse også. En anden ting, der er en forskel, det er også, at de finske lærere er meget ambitiøse på elevernes vegne. Det kan, som i Danmark virke øh, i forhold til dansk praksis, øh, ligefrem lidt anstrengende, at lærerne bliver ved med at stille store krav til eleverne og næsten presser dem til at yde noget mere. Men vi ved også fra, fra anden forskning, at for de svage elever, der kan det være godt at have ambitiøse lærere som forventer, at selvom man måske har en baggrund fra et andet land, eller selvom man øh, er, er barn af en enlig forældre, og øh, den forældre ikke har noget overskud til at hjælpe en med lektier og sådan noget, så forventer lærerne alligevel, at man, at man gør sit bedste. Det er noget, der øh, er en god effekt af overfor elever, der måske ikke har så mange ressourcer derhjemmefra. Så det her med at have ambitiøse og vedholdende lærere, der øh, stiller store krav til eleverne, kan faktisk, selvom det også kan opleves træls af eleverne, eleverne godt have en god effekt. Øh, ser vi på specialundervisningsområdet, så er det sådan, at øh, her har vi jo øh, et andet system, fordi man har sådan en, en særlig seksårig universitetsbaseret uddannelse, som speciallærerne har taget. Og det gør dem i stand til virkelig at yde en meget flot indsats over for elever, der har problemer. Der har vi i Danmark en situation, at specialundervisningen varetages af lærere, der har fået nogle kurser, øh, og der er en meget sådan, stor mangfoldighed omkring, hvordan man takler det, men det er altid de her højtuddannede specialister, der gør det i Finland. Materialsituationen er også meget anderledes i de to lande. Øh, I Finland lægger man stor vægt på, at eleverne skal have nye materialer, forlæsproducerede materialer, som øh, har det nyeste. Øh, ofte får de lov at beholde dem. Og det betyder jo, at lærerne har mulighed for ved at basere sig på de her materialer og øh, tage højde for princippet om undervisningsdifferentiering. For der, der vil tit være nogle ekstra opgaver eller særlige måder, man kan øh, undervise elever, der har nogle vanskeligheder. Det vil være lagt ind i undervisningsmaterialet, og man kan bruge IT-støtte og sådan noget. Øh, så det er en vældig fordel. En anden øh, forskel, der er på dansk og finsk folkeskole, er den store fokus i Finland på børnenes fysiske velbefindende. Og det har både noget at gøre med gode madordninger og fokus på frisk luft og motion i frikvartererne. Et område, som jeg også lige kort vil nævne, det er det med læreruddannelsen, At den finske læreruddannelse er jo en femårig universitetsbaseret uddannelse som øh, giver dem et omfattende øh, program, hvor man kommer ind i dybden med øh, både linjefag, men også ude i bredden med grunduddannelse i alle skolens fag. Og man har en modulopbygning omkring nogle vigtige emner som klasserumsledelse og øh, specialpædagogik og pædagogisk forskning, så man virkelig er på forkant med det, der sker inden for feltet. Og er klædt godt på til at varetage øh, det vanskelige job, det er at være lærer. Og det, det fremmes også af en særlig stillingsstruktur, hvor nogle af dem, der indgår i læreruddannelsen og som er ansat på universiteterne, samtidig også har timer i folkeskolen i det, der hedder øveskolerne. Finske lærere er meget højt respekteret, og det er en af de mest eftertragtede uddannelser og en af de mest eftertragtede karriereforløb, man overhovedet kan tage i Finland. Cirka kun en ud af ti ansøgere kommer ind, og sådan har det været i mange år. Det er ikke nok med gode karakterer. Man skal også til en praktisk-pædagogisk prøve og måske en psykologisk screening for at komme ind på den her meget eftertragtede levedannelse. Øhm, de, de finske lærere har en rigtig god tjenestetidsaftale, som lægger op til stor fleksibilitet, og øhm, det er noget, som vi måske er på vej til i Danmark. Men omkring deres arbejdsvaner kan man sige, at de er på skolen fra en halv otte om morgenen til to halv tre om eftermiddagen. Der klarer man så øh, alt det arbejde, man skal have inden for det tidsrum, og det vil sige, at man er ikke er belastet af forældre, der ringer hjem, når man har fri hjem til privaten, men forældrene kan omvendt så ringe hen på skolen, mens man er der, derinde undervisningen begynder, og også når den er færdig, og man kan holde møder med sine kolleger i sådan en mere ad hoc struktur, hvor det i Danmark er meget formaliseret og lidt byrokratisk tungt med mødevirksomheden i folkeskolen. De er også meget glade for deres arbejde, og det hænger jo fint sammen med den høje status, jobbet har. Så har man i Finland også læreassistenter. Det er noget, vi er begyndt at få i Danmark også, og det er jo et, hvad kan vi sige, et moderne ledelsesredskab, som giver rigtig god mening. For eksempel i forhold til jo mere AV og IT og mobilteknologi, man får ind i undervisningen, at man ikke bruger lærere til at rende og vedligeholde det, men at det har man assistenter, også assistenter, der kan hjælpe med afviklingen af det udstyr i selve undervisningen. Også for eksempel at være med til at lave frikvartersvagter. Og Øh, se på øh, særlige problemer med nogle børn i undervisningen og hjælpe børn, med, øh, der har nogle vanskeligheder. Og det sidste område bliver det med skolens ledelse, at man kan sige, at de finske skoleledere langt mere end de danske er fritaget fra tunge administrative opgaver og en masse forvaltning og indberetninger. Blandt andet er lærernes tjenestetid og deres løn, det klarer kommunerne i Finland. Derfor kan de finske skoleledere i langt højere grad gå ind i pædagogikken og gå ind og give lærerne support og rådgivning og vejledning i hverdagens problemer. Så man kan sige, at noget af det, som den finske folkeskole meget centrerer sig omkring, er klasserumsledelse og didaktisk ekspertise, som noget af det, de finske lærere virkelig er gået til og er blevet uddannet til at varetage. Yes, og lige til sidst et par publikationer. Jeg har skrevet en lille læslæst der hedder Finsk Pædagogik, Finsk Folkeskole. Og øh, så er der en mere tung sag, som er en forskningsformidlingssag, der hedder Verdens Bedste Folkeskole, som udkommer senere i år. Og så er der også øh, en film, som kan ses på internettet, der hedder Den Finske Folkeskole, som jeg vil med til at lave. Og den øh, kan man få adgang til via det, der hedder filmkompani.dk.